Goddag. Mit navn er Dr. Ped Überjürgen Habermasmann. Du har sikkert tit spekuleret over, hvad vi producerer på de merkantile uddannelser. I disse prægtige gamle industrihaller lidt vest for Rønne, ferieparadiset Bornholms idylliske hovedstad, producerer vi nogle af landets allerbedste HG-elever. Vi tror som virksomhed på, at vi skal møde vores kunder, eleverne der, hvor de er, når de er der. Vi er sammen om tingene. Vi løfter vores fælles ansvar for læring og faglig stolthed i flok. Som vi siger herude på Sandemandsvej, sammen er vi flest. Vi tror på, at eleverne lærer bedst efter pædagogiske hands-on-principper. Vi tror på, at det giver rigtig meget igen, at eleverne er ude og mærke de faglige problemstillinger i den virkelige verden. Og jeg spørger dig, hvad er det for en elev, jeg har bag mig? Det kunne være en butikselev. Det kunne være en kontorelev. Det kunne være et helt menneske. Det kunne være starten på noget helt fantastisk.